alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal Milla og Julie, som hvis bandnavn hedder Jumil, de skal nemlig synge en sang, som der hedder Fuglene de synger. Og de kommer ind nu. Halløjsovs. Ja, nu rykker vi lige den her. Julie, hjælp mig. Det er lidt underligt, at de sagde halløjsovs. Ja. Men sådan er det. Er den her til? Hallo? Nej, det er den ikke. Er den her til? Ja. Er den her så til? Ja. 3, 2, 1. Fuglene de synger, fuglene de gynger, fuglene de synger, fuglene de gynger, pip pip. Jeg så en fugl flyve over min have, den lavede lort i mit æbletræ. Den ramte æble, jeg skulle spise, men det smagte stadig godt. Og færdig. Som de er også. Nej, men Milla, du stopper. Det var alt for den her video. Hej hej.